Amalie, du skal til USA og spille efter den her sæson. Hvad forventer du dig af den oplevelse? Jamen, jeg håber selvfølgelig, det bliver en kæmpe oplevelse, hvor jeg kan udvikle mig rigtig meget fodboldmæssigt. De har ligesom nogle andre aspekter af spillet, som de er rigtig gode til derovre. Så forhåbentlig kommer over at blive en lidt mere komplet fodboldspiller på de forskellige områder for sætter af spillet. Så. Hvordan er det egentlig kommet i stand? Jamen, det er siden i sommer, der var vi derovre med Brøndby, da jeg spillede der. Og så var der nogen, der så at spille, som jeg fik kontakt med. Og så Denise, vores træner, hun er også amerikaner, så hun har også nogle kontakter derovre. Og det var ligesom igennem de to ting, at jeg der fik kontakt til derovre. Hvad er det ligesom for et skridt, du håber ved at tage til USA? Er det med henblik på at komme tilbage og så gøre det på et højere niveau her i Europa? Eller hvad er ligesom sådan fremtidsperspektivet? Ja, altså det er selvfølgelig for at komme derover og udvikle mig og måske lære noget, som jeg ikke kan få med i Danmark eller Europa, som forhåbentlig gør mig til en bedre fodboldspiller, så jeg kan komme tilbage og gøre mig gældende på endnu højere plan, og hvis man kan sige sådan, og ellers bare udvikle mig som spiller og tage fodbold så langt som overhovedet muligt.